Her står vi med Benjamin, og han vil gerne fortælle om, hvorfor det er, man skal vælge at gå på MTB-linjen her på HNI. Jo, først og fremmest så har vi jo mega fed natur herude. Vi har nogle af Danmarks bedste spor, Danmarks tag, og så har vi 2 fantastiske trænere, som hjælper os med at blive teknisk bedre og blive hurtigere på cykel. For eksempel hvis man skal køre Trail Cup, og så er det bare pisseskægt at cykle herude i skoven, og der er et mega godt fællesskab. Altså, vi er ude at cykle nærmest hver dag, og vi kører sammen i forskellige grupper, og det er bare pissefedt, og man lærer rigtig meget.